Okay, så hvis nu vi starter med at finde på nogle forskellige måder, vi kan slå hjælp på dem, der er i hytten. Sådan gyserfilm er der tit. Og jeg ved ikke, skal vi bare brainstorme? Ja. Hvis nu vi sådan finder... Jeg synes helt sikkert, at vi skal have nogle af alle de der klassiske klichéer. Ej, vi skal have noget med. Ja. Og jeg tænker, at vi bare skal brainstorme, altså sådan på måden. Der skal helt sikkert være nogen, som dør. Altså nu har jeg lidt løftet sløret for det tidligere, men sådan, jeg synes, det ser lidt dumt ud at være så veltrænet også, fordi... Du har godt lyst. Det er fordi, jeg går med nogle problemer, som jeg har behov for, at jeg ikke er alene med. Men hey, hvor giver Sissel hen? Nej, altså de har jo altid haft de der tendenser. Altså Monica. Det gør der isterninger, måske. Jamen, jeg tror, at vi skal bruge isterninger til drinksene. Det er ikke så god en idé. Skal vi ikke bare godt? Man behøver ikke altid blive det. Nu er det meget godt at lave noget, der er lidt for. Altså, har du tænkt dig at være møntflækker, eller hvad? Altså, har du en maskine, eller hvad? Nu skal I kælde det. Skal vi kalde lidt nu? Jeg har ikke gjort så meget. Christian, film kælder. Det er det, vi gjorde før. Kommer der en varvel, eller kommer der ikke en varvel? Vi kommer ikke til at se varven i aften. Vi klipper det ind. Jeg skal ikke stå her. Vi må advare de andre. Ja, det med Kirsten for eksempel. Har I set, der står der? Ja. Ham jeg er forelsket i på København. Oh my god, det tror jeg flere, der hedder det. Det er nok ham, der går i Måske det går tilbage i hytten. Okay. Må jeg ikke sige noget ledet igen? Nu er der nogen, der får røven på komedie, så jeg håber, de har tørt sig ordentligt. Det har jeg ikke. En lille besked til pigerne. Husk altid, væk så